Hej venner, og velkommen til en lille vejrudsigt, hvor vi kigger på den astrologiske vejrudsigt med de overordnede temaer for marts 2025. Det er Louise, der snakker her, og Louise, det er Louise Falkenberg. Man kan læse mig inde på louisefalkenberg.dk, hvor du sikkert også kan købe nogle ting, hvis du vil det. Jeg snakker ikke om måneden i detaljer, fordi det kan man, hvis man er guldmedlem, det kan man blive inde på hjemmesiden. Der kan man få en daglig energivejrudsigt, og man kan også læse horoskoper for sit tegn og sin ascendant, og årshoroskoper og alt muligt andet. Der ligger foredrag og en masse andre ting. Så I kan også læse alt om, hvad betyder det store transitter og sådan noget for en selv derinde. Så der er en app, man kan tilgå døgnet rundt, og så det kan man læse derinde. Men derfor kan jeg godt lide at lave de her, vejrudsigter, fordi det er sådan for alle. Og især marts 2025 er så speciel, som jeg ved nærmest ikke, hvad jeg skal sige, skulle jeg til at sige, eller det ved jeg godt, men der sker virkelig, virkelig mange ting, og meget af det er sådan noget, der alligevel er lidt ligegyldigt, eller lidt et spil for galleriet, eller en lille smule løgn, eller sådan, altså, eller måske bare er en måde at komme videre til næste kapitel og sådan noget. Så spørgsmålet er, hvor meget man skal tage for gode varer. Altså helt overordnet vil jeg selv mene, at det er en af de der måneder for at læne sig tilbage i popcorn, og så læne sig tilbage i sofaen, ikke? Og spise nogle popcorn, og ligesom se, hvad der sker. Men meget af det her, det vil selvfølgelig udspille sig på global plan, og i samfundet og ens omgivelser, men selvfølgelig også inde i os selv. Ikke? Det er jo det, der er med det, så der kan godt være ting, fordi, lad os lige break det lidt down her. Ikke? Så det første, der er ved det, det er, at vi starter om måneden med en Venus, der går retrograd, og så går Merkur retrograd noget tid efter. Så selvom de egentlig er, altså det er sådan udmærket transitter, vi har meget tid, så alt det her, det går baglæns til at begynde med. Mars går direkte, men er stadig i Krebsens tegn, og er stadig ved at komme op i gear. Det vil sige, altså hvor Venus er det, vi gerne vil have, så Mars er måden, vi opnår det, vi gerne vil have på. Mars er ikke særlig glad for at være i Krebsens tegn, hvor den har været siden Romerriget faldt, så vidt jeg husker. Den har i hvert fald været der i meget, meget lang tid efterhånden, og jeg er personligt træt af den. Det tror jeg, der er mange, der er, uden at de ved, at det vi astrologisk kalder Mars i Krebsen. Men den er, altså det er jo fordi Mars er ild, ikke? Mars er fyr og flamme, og lige så snart den kommer ned i havet, så er det klart, så flyder ildkuglen ud, og kan ikke rigtig komme nogen vejen, og bliver forvirret, og det hele er, når det er Krebsen, så er det meget sådan noget. Altså det er jo krig i hjemmet, som jeg skrev om forleden, ikke? Det er jo også krig i ens indre. Så jeg tænker også, altså jeg har selv haft inflammation i halsen, jeg ved ikke hvor lang tid efterhånden, og jeg synes, at folk er bare syge på sådan en lidt ny måde, hvor man er syg i lang tid, og lang tid om at slippe af med det og alt det der. Så man kan sige, at det gode ved det her er, altså det er jo, at Mars kommer tilbage i Løven den 18. april, hvilket jeg personligt glæder mig meget til. Det tror jeg, vi alle sammen gør, uanset om vi ved det eller ej. Men indtil da, altså det gode ved det er, at det har givet os noget, det har simpelthen brændt nogle mønstre, nogle fundamentale følelsesmæssige mønstre af. Det er det, Mars i Krebsen gør, især når den har været retrograd, som den har været her. Så på den måde kan det måske godt være, at man har sluppet lidt det tendens til at være sådan lidt passiv-aggressiv. Det er klassisk Mars i Krebsen, ikke? Det kan også være, at hvis man havde en tendens til at være lidt af en martyr, offerrollagtigt, det er der ikke nogen af de her transitter, der kan lide. Så alt, hvad der hedder, at noget er nogens skyld, og det var også fordi, jeg voksede op, eller det var fordi, den person gjorde det og sagde det kan man med fordel sparke til hjørne i en helvedesfart, ikke? Så det er meget det. Men så man kan sige, det vi kommer til at manifestere, fordi alt det her, det bliver jo til noget. Altså det skal nok lande et godt sted, og vi har anden halvår 2025 af rigtig spændende og gode transitter. Det er meget nyt, ikke? Men jeg synes også, det her det gør, at vi får ligesom brændt ukrudtet af. Altså vi får ligesom gjort, at vi kan manifestere oven på noget, der er meget mere rent, så man ikke laver noget, altså heller gammel vin på, ny vin på gamle flasker, ikke? På gamle mønstre. I ved godt, hvad jeg mener, ikke? Så det er mest det. Og det der så selvfølgelig også er en mega stor ting, det er, at vi har eklipser. Eklipser er et ord for formørkelser.
Vi har en måneformørkelse den 14. marts, og så har vi en solformørkelse den 29. marts. Det vil sige i perioden, og lad os bare sige hele måneden, bare sådan for en ordens skyld, ikke? Men der står vi i eklipsesæson. Så eklipser relaterer sig til måneknuderne, og vi har haft måneknuderne, de skiftede til fisken og jomfruen i januar måned, men de bliver først rigtig aktiveret, når der kommer den første eklipse, som så sker nu, så i jomfruens tegn. Og den er på den sydlige måneknude i den 14. marts på 23 grader, hvis man har noget som helst, der ligger der eller meget tæt på. I kan læse, hvis I ikke ved, hvad det er, hvor det er, hvad det er for et livsområde, så er det sådan noget, man kan læse som guldmedlem, men den er ikke til at tage fejl af. Altså det er en total måneformørkelse er altid, at vi skal efterlade et eller andet. Og det er som regel en indre oplevelse, altså det er sådan en meget privat ting, når det er månen. Så det er noget, der sker inde i os selv, og det er nok noget, hvor vi har været lidt for rigide, eller lidt for OCD-agtige, eller sådan. Måske ikke fuldt så meget med, og som jeg sagde før, ikke fuldt vores intuition. Altså, fordi man kan på bizarre måde, jeg tror godt, man kan opleve, at der er meget løgn i luften, og løgn kan betyde mange ting arketypisk. Løgn er jo også, altså skuespillere lyver jo også, det er deres job. Ikke at der er noget galt overhovedet med at være skuespiller, men det er jo deres job, der at være noget andet, end de er. Ikke? Så jeg tror også, altså hvis man stadig er i gang med doomscrolling, og hvis man stadig er på sociale medier og ser nyheder og sådan noget, altså tag det lidt for det mediecirkus, det er. Det tror jeg ikke, det kan blive mere præcist, end det nogensinde har været lige nu. Og også sådan noget, hvis folk de siger et eller andet. Altså forvent, jeg ved godt, det er sådan lidt kontroversielt, men jeg tror jeg vil ikke lade tvivlen komme nogen til gode i marts måned. Slet ikke, hvis det er sådan noget corporate eller sådan noget. Og det er slet ikke, fordi jeg har en fjerneste mod corporate eller noget, men det er bare sådan noget. Så hvis en eller anden firma går ud og siger, at nu har vi besluttet os for ikke at producere det her, vi har ikke det her produkt længere, fordi vi vil gerne redde den truede skægabe i Mexico eller sådan noget, så regn med, at det nok ikke nødvendigvis er hele sandheden eller overhovedet noget af den. Ikke? Altså det er sådan noget, folk de siger en eller anden grund, altså nu gør jeg ikke det her mere sådan mit virksomhed, fordi sådan og sådan, og noget der lyder godt, og det passer sikkert ikke. Og altså, eller parforhold, altså det er jo en opløsende tid, det er marts måned altid, fordi vi ligger den sidste måned af årsjulet, ikke? Så det er også, om vi skal skilles, fordi vi er vokset fra hinanden og sådan noget. Ja, eller var det fordi en eller flere knaldede naboerne eller sådan noget. Altså, nu sidder jeg bare lige. Og det er også ligegyldigt, fordi det er jo ikke sikkert noget, der kommer andre ved. Det mest relevant, altså grunden til, at jeg siger det, er, at det er selvfølgelig relevant, hvis man selv kommer i klemme på nogen måde, for eksempel juridisk. Så hvis man har en kontrakt med en eller anden, altså tag ikke noget for gode varer, ikke noget med nogen har prøvet at sælge en, og du sagde vaskemaskine, for jeg troede, du sagde askemaskine, eller, altså sådan, ikke, at hvis det er noget, der kan komme ind, altså man kan miste en masse penge, eller job, eller et eller andet, altså også seriøst, helt ærligt, hvis nogen lover en noget lige nu, så triple-check det lige, inden du flytter fra Horsens til Frederikshavn til at få dit nye job. Prøv lige at tjekke, om der overhovedet er noget, der hedder Frederikshavn. For jeg har aldrig været i Frederikshavn, for eksempel. Det er jeg ikke sikker på, at den by findes. Vel? Ej, du laver selvfølgelig sjov, ikke? Men helt ærligt, tjek det lige, eller hvis man har en eller anden udlejer, eller altså, ikke? Det er godt at holde sig sådan fra kontrakter og store køb og store livsvigtige beslutninger. Og heller ikke pres på noget, fordi når Saturn ligger, som den gør her, det er så karmisk det her. Altså, så man kan godt tage store beslutninger for sig selv. Det synes jeg er et godt tidspunkt. Det er et godt tidspunkt at sige, jeg kan godt mærke, at nu har jeg lyst til at gøre det her i fremtiden, men nøgleordet er fremtiden. Ikke? Fordi altså også hvis nogen har lovet en, det kan også bare være det forsinket, det kan det godt være med Saturn. Vi har meget mere svar på tingene i april og maj. Men hvad med at forsere noget, og når folk er i fred også, det er ikke noget, man lige skal føle, man er lidt heldig, og jeg overrasker lige nogen her, og åbner en dør, eller sådan noget, eller hvad med det, okay. Don't do that. Så det er en mærkelig måned. Men det er, hvad det skal være, det er, som skal være. Men det er ikke sikkert, man får klarhed, i hvert fald ikke, jeg tror igen, før april, og også sådan noget, altså, tingene er jo ikke, altså Merkur går også retrograd midten af måneden, og så der er ikke noget,
sikkert bliver som planlagt, eller som forventet, eller som aftalt, eller bla bla, ikke? Og så, så man kan jo altid prøve at stole på sin intuition. For mig at se, er det stadig det, som alt det her fiskesuppe-energi, altså vi har simpelthen så mange planeter i fisken, ikke? For mig at se, er det det handler om. Altså det handler om, at okay, lad os tage den der hypotetiske udlejer-situation, ikke? Så kunne du ikke bo her alligevel, eller pludselig var der svamp i kælderen, eller et eller andet, ikke? Og så, eller Frederikshavn findes ikke? Så kan det godt være, at jeg føler, at alle godt ved det. Altså jeg føler vitterligt, at vores intuition er meget højere, end jeg i hvert fald har kunnet mærke mig ind på før. Jeg føler virkelig, at vi godt vidste det, men at vi gjorde det med vilje. Og det der med at gøre tingene med vilje nogle gange. Altså nogle gange oplever jeg i hvert fald, at man går ind i noget, og jeg har også, når jeg kunder og sådan noget, altså de går ind i noget, hvor jeg godt kan sidde og sige, lad nu være, ikke? Du spilder 10 års dårlige parforhold eller sådan noget. Men nogle gange har vi jo også brug for at gå ind i noget for at afbetale karma. Det er nogle gange det, den stærke tiltrækning til en situation eller en person kan være. Det vi i dag måske stadig kalder et twinflame eller sådan noget. Så nogle gange er det bare, fordi man gerne vil rydde den karma ud. Og vi ligger på de sidste grader af Neptun i fiskene, og vi har en Saturn, der skifter om lidt også. Altså, det er... Jeg kan godt forstå, at man mere eller mindre bevidst løber stærkt for at prøve at brænde karma af nu, med alt det skøre, alt det der skøre, der kan komme i farvandet på det, ikke? Så det er faktisk så lidt det, der er ordene, hvis jeg skal være helt ærlig. Altså de der eklipser, eklipser kommer fra græs, tror jeg, det betyder eklippen, så har jeg i hvert fald lært det. Og det betyder, at noget bliver klippet ud. Så noget bliver klippet ud den 14. marts, ikke den 14. marts, men deromkring, og det kan sagtens være i gang nu, fordi de kan tage lang tid om men det er som regel mere intens der i midten af marts. Det er sådan en ret speciel tid, ikke? Og så også det med gå retro dagen efter, ikke? Så og så har vi en ny stor begyndelse i slutningen af marts, som er så den sidste solformørkelse, bliver det i vædderens tegn. Og det lukker altså en cyklus, der har stået på siden juli 23, så der hvor man har vædderplaceret, og det kan man måske ved, hvad det er for et livsområde, ellers kan man læse det for en selv som guldmedlem inde i appen, ikke? Men i hvert fald, så hele det der, altså den sidste halvdel af marts er bare sådan noget, man er bare nødt til at lade tingene slutte og opløse sig, og det kan være rimelig store ting, der bliver opløst. Så eklipser, det er klassisk sådan noget, at man kommer på arbejde. Nu bruger jeg bare min storebror som eksempel. Jeg kan bare huske en gang, vi har lige siddet og snakket om eklipser. Han er så meget sød til at lytte til, at interessere mig for astrologi, ikke? Og så kom man på arbejde, og det var midt i en eklips, og så var direktøren død, ikke? Altså, og det, jeg siger ikke, at så er der nogen, der dør eller sådan noget. Det er bare sådan noget, altså, eller firmaet er blevet solgt, eller nu bor vi her i stedet for, eller sådan noget. Det er bizarre ting, eklipser, det er nogle bizarre situationer. Men der var en meget berømt astrolog, der hed Dane Rudhyar, som jeg i hvert fald godt kan lide. Der er stadig bøger, man kan få ham. Og han var meget sådan noget space-agtigt orienteret, extraterrestrial, jeg ved ikke, hvad det hedder på dansk. Så hvad hedder sådan noget? Uden rumjordisk, jeg ved ikke, hvad det hedder. Anyway, det jeg prøver at sige med det der, at han sagde, at det var ligesom, når vi har eklipser, ikke? Der har vi så de her 3-4 gange om året. Og han sagde, at det er der, hvor der ligesom er det ydre rum, kan man sige, nogle kræfter, der kommer og hjælper os. Så vi har sådan rimelig fri vilje inden for nogle rammer, som mennesker på jorden, men nogle gange så er skakbrækkerne lidt for langt på vej ud mod ud af brættet, ikke? Og så er det, han siger, så kommer de lige og formørker solen eller månen, det er jo det er en formørkelse, ikke? Og lige mens i det der måske opfattes som et splitsekund her på jorden, præcis i den lille situation, der får de lige lavet op på det hele. så er det der, hvor nu er den mørke skive væk igen, og så er det hele lavet om. Så det er ikke løgn. Altså man står lige pludselig på en helt ny scene med et nyt manuskript og nogle nye skuespillere. Og det kommer an på, hvordan den rammer i en toskop, og hvad en situation er, og hvor tæt den er på noget. Altså jeg har haft eklipser, hvor jeg fik nærmest helt nyt liv og ny identitet i løbet af en uge, ikke? Og så har jeg haft andre, hvor jeg ikke synes, der skete det store ud. Og folk er lidt mere skøre, og det er jo det, der er ved det, fordi alting, altså det er jo meget intense, fordi de ligger på mundeknuderne, så alting er forstørret og sådan overdrevet og dramatisk. Det er jo sådan det, der er med det i forhold til, at jeg siger, det er ligesom en film, for det bliver et kæmpe stort show på godt og ondt, ikke? Og det, jeg tror ikke,
Også fordi Venus går retrograd, så noget måske på vej i en retning, og så pludselig går det i en anden retning, og så går den ene retning i en anden retning, og helt ærligt, ikke? Altså, så stol ikke på noget eller nogen. Ikke engang din bedste fjende, eller skulle jeg til at sige. Men, og det er ikke nødvendigvis, fordi der er nogen, der vil en noget dårligt, men altså, det handler i hvert fald de første 3 uger frem til den 20. marts, hvor det rigtige nytår starter, altså årsjulet starter, vi får en ny frisk energi, men indtil da, så altså fiskene handler altid om at afslutte ting, vi er nødt til at give slip på noget, for at noget nyt kan begynde, ikke? Så det er simpelthen bare det er. Så det var hyggeligt lige at snakke med jer igen, og så ses vi igen en anden gang. Hej.